Her er en mand. Han vil gerne vise Grand Prix for en masse mennesker. Derfor har han sat en storskærm op. Manden ringer til DR for at få hjælp til at sætte storskærmen op. Og han vil også gerne have DR til at tage ansvar, hvis nu signalet fejler. Det kan DR ikke hjælpe manden med. Manden tænker, at han måske skulle optage Grand Prix'et og vise det på storskærm senere. Men det må man ikke. Grand Prix skal vises direkte. Manden er så glad for DR, at han sætter et logo på sine invitationer, og også et ved siden af storskærmen. Nej, det må manden ikke. Så vil manden hellere bruge den ledige plads til et par reklamer for sine sponsorer. Det må manden kun, hvis han har lavet en aftale med DR om det. Nå, men nu er det altså nu. Dansk Melodi Grand Prix, eller Eurovision, starter lige om lidt. Manden stiller sig i døren for at tage imod de mange gæster. Men hov, han vil have penge. Det må man ikke. Det skal være gratis at deltage, hvis manden vil vise Grand Prix på storskærm. Sikke en hyggelig aften det var. Alle hyggede sig. Efter at have vist Grand Prix, skal manden afregne afgifter for den musik, der er blevet spillet. Det skal han gøre med Koda og Garmix. Det gælder både for Dansk Melodi Grand Prix og det internationale Melodi Grand Prix 2014.